Jason cyklede hjem fra til togstationen med en gennemsnitshastighed på 10 mil i timen. Derefter stod han på toget og rejste ind til byen med en gennemsnitshastighed på 50 mil i timen. Den samlede distance var 30 mil. Hele turen tog en time. Hvor mange mil kørte Jason med toget? Og lad os skrive det her ned som variable. Vi skriver d for distance, og vi skriver et lille t, fordi det er distancen med tog. Det her er så langt, han har kørt med tog. Sådan. Her skriver vi D, og vi skriver et lille B her. Det er så langt, han har kørt på cykel, og vi skriver B, fordi cykel hedder bike på engelsk. Vi får så at vide, at den samlede distance er 30 mil. 30 mil. Det betyder, at distancen med tog plus distancen på cykel er lige med 30 mil, og det kan vi skrive her. Distancen med tog plus distancen med cykel er lige med 30 mil. Det er en vigtig information. Vi får så at vide, at det i alt tog en time. Tiden i toget plus tiden på cyklen er altså lige med en time. Og umiddelbart kunne det godt se ud, som om vi får to nye variable nu. Lad os dog se, om vi ikke kan udtrykke tiden i toget og tiden på cyklen ved de her to variable. Vi ved allerede godt, at distancen er lige med hastighed gange tid. Hvis vi dividerer begge sider med hastighed, så får vi, at tiden er lige med distance divideret med hastighed. Tiden er lige med distance divideret med hastighed. Og lad os se på, hvordan det hjælper os her. Hvor lang tid kører Jason med tog? Det skriver vi her. Tiden med tog er lige med distancen med tog divideret med togets hastighed. Den information har vi allerede. Toget kører med en gennemsnitshastighed på 50 mil i timen. Det er togets hastighed. Tiden med tog er altså lige med distancen med tog divideret med 50. Det skal vi også gøre ved cykelturen. Tiden på cykel vil være lige med distancen på cykel divideret med hastigheden. Og vi kender allerede hastigheden. Den er 10 mil i timen. Alt det, den her opgave, er enten mil eller timer. Det er vores enheder. Det har vi her. Den anden information er altså, at hele turen tog en time. Tiden i tog og tiden på cykel er altså lige med en time. Og lad os lige skifte farve her. Hele turen tog en time. Så det her plus det her er altså en time. Det udtrykker vi ved distancerne, så vi kun har to ubekendte. Tiden med tog er altså distancen med tog divideret med 50 plus tiden på cykel, som er distancen på cykel divideret med 10. Det er alt sammen lige med en time. Det er det, vi fik at vide her. Vi brugte der også noget af det andet, vi vidste, da vi dividerede med 10 og 50. Nu har vi to ligninger med to ubekendte. Og det vi skal finde er, hvor lang Jason kørte med toget. Vi skal altså finde værdien af den her variabel. Den nemmeste måde at gøre det på er at eliminere distancen på cykel og så isolere distancen med tog. Så vil vi være færdige, så vil vi løst opgaven, så lad os komme i gang. Den her er ligning ret simpel, så lad os omskrive den her. Distancen med tog plus distancen på cykel er lige med 30. Vi skal have distancen på cykel væk vi skal altså have lavet det her om til minusdistancen på cykel, så kan vi komme videre. Når vi lægger de to ligninger sammen, vil de led gå ud med hinanden. Den nemmeste måde at gøre det på er at gange begge sider af den her ligning med minus 10. Når vi ganger med minus 10, vil 10'erne gå ud med hinanden, og vi vil have minusdistancen på cykel. Lad os skrive det her. Minus 10 gange distancen med 2 over 50, 10 divideret med 50 er en femtedel, så vi har minus en femtedel distancen med 2. Vi skal også gange minus 10 med udtrykket her. 10'erne går ud med hinanden. Det er den negative distance på cykel er lige med minus 10. Pointen var, at vi skulle have den negative version af det her. Når vi lægger de her to ligninger sammen, går de her to ud, for lad os gøre det. Lad os lægge de to ligninger sammen. Når vi lægger de to venstre sider sammen, går det altså ud med hinanden. Vi har altså 1 dt minus en femtedel dt, og vi kan se 1 dt som 5 femtedel dt, det er det samme. 5 femtedel minus en femtedel, vi har altså 4 femtedel gange distancen med 2, er lige med 30 plus minus 10, som giver 20. For at isolere distancen med 2, skal vi gange begge sider af den her ligning med den omvendte af 4 femtedel. Vi gange altså begge sider med 5 fjerdedele. Ideen med det er, at de her går ud, og vi står tilbage med distancen med 2 er lige med 20 gange 5 fjerdedele, som er det samme som 20 dele gange 5 fjerdedele. 20 divideret med 4 er 5, og 3 divideret med 4 er 1. Det er 5 gange 5. Distancen Jason har kørt med 2 er altså 25 mil. Det var det. Vi kan også finde ud af, hvor langt Jason har kørt på cykel. Det er meget nemt. Distancen med tog er 25, så distancen på cykel må være 5, hvis det skal give 30 mil i alt.